Hey Danny. Hey, nu gik du ud af samtalen med Rasmus. Jamen, det er fordi Rasmus ikke tog den. Nå, okay. Fordi det er den anden samtale at sige til ham, han skulle tage den. Okay. Kan du ikke lige gå ind på serveren hurtigt? Jo. Skal jeg virkelig optage det her? Hvad er det? Okay. Er du inde? Jeg skal lige åbne Minecraft igen. Okay. jeg har lagt en lille gave. Og jeg filmer det. Jeg er på vejen. Det bliver godt det her. Jeg skal filmes fra alle vinkler. Okay, må jeg komme ind? Ja. Hvor er du henne? Herovre. Seriously? Var det den der togbane fra før? Hvad? Jeg spawnede altså et andet sted. Nej, eller gå lige herhen. Så 10 timer derovre, hvor jeg skal være. Nå ja, god idé. Bare bliv der så. TP YOLO Kasper Haha. Nej, jeg dør igen.